Lad os nu prøve at kigge på, hvad det er, man kan gøre med kvadratiske former. Og det, jeg vil gøre, det er det, der hedder reduktion. Reduktion af kvadratisk form. Og bare lige for at vise jer, hvordan det kunne se ud i flere variable, så lad os nu bare prøve at tage en kvadratisk form i tre variable. Og der vil vi kalde de variable x1, x2 og x3. Så kunne vi jo have op til xn, om man nu har lyst til det, ikke også? Men det vil så være en samling af kvadratiske led i de tre variable. Det vil sige, at vi har noget, der hedder a, x1 i anden, b, x2 i anden, og så c, x3 i anden. Det var alle de, hvad kan man kalde, rene kvadratiske led, ikke også? Så kommer alle de blandede. A, b, c, d. Så kunne x1 blive ganget med x2. Og e, så kunne x1 blive ganget med x3. Og så f, så kunne x2 og x3 jo blive ganget med hinanden. Og det er vist alt, hvad jeg kan finde på at lave af kvadratiske led. Ja, det er ikke rigtigt. Der er x1 gange x2, x1 gange x3 og x2 gange x3. Hvis jeg nu skulle skrive det ved hjælp af en symmetrisk matrix, så vil jeg skrive det sådan her. K af x1, x2, x3 lige med. Så her vil jeg have mit x1, x2 og x3. Og nu skal jeg så have en 3x3 matrix. Og hvordan ser den ud? Jamen altså i diagonalen, det er der, hvor man har det, der hedder de rene andenordensled. Der vil I have A, og der vil I have B, og så vil I have C. Okay. Der, den plads hedder 1,2, og den plads hedder 2,1. Det er der, hvor x1 og x2 bliver ganget med hinanden. Ah, skidegod notation. Kan I se det? Pladsen 1,2 og 2,1, det er der, x1 og x2 bliver ganget med hinanden. Og der summer det op til d. Jamen, der skal vi så have d halve, hvis vi laver matricen symmetrisk. Ah, skidesmart. Hvad står der her? Pladsen hedder 1,3, så det er der, x1 og x3 bliver ganget, og her 3,1. Der bliver x3 og x1 ganget. Og der skal vi have et e. Jamen, så skal vi have e halve der. Og e halve her. Og hvor vi så hen her? Den plads der, den hedder 2,3 og 3,2. Jamen, det er så der, vi skal summe op til f. Og så skal vi have f halve. Hvis det skal være symmetrisk. Læg mærke til, at det er nemt. Kan I se det? Og her står der så x1, x2 og x3. Okay, så langt, så godt. Hvad ved vi så? Jamen altså, det her, det er så en eller anden matrix, som er symmetrisk. Og vi kan åbenbart skrive vores kvadratiske form. K af x1, ja, x1, x2, x3, det er jo virkelig en vektor, der hedder x. Og hvad er det, der står der? Jamen, det er jo vektor x transponeret gange matricen A gange vektor x. Kan I se, at det er det, vi har? Sådan kan det, den kvadratiske form skrives. Og når jeg skriver det på den der måde, så er man jo helt ligeglad med, om der er 27 eller 414 variable. Kan I se det? Fuldstændig kompakt notation. Okay, jamen så siger vi, hvis matricen A er symmetrisk, så kan vi diagonalisere den ved en ortogonal substitution. Hvad er det nu, det betyder? Jamen det betyder, at der findes en Q-matrix, som
Ja, hvad er det nu, en ortogonal matrix er? Det er en matrix, hvis transponeret er lige dens inverse. Så når jeg bytter oven på rækker og søjler, så får jeg den inverse matrix. Men hvordan finder jeg den matrix ud fra matricen A? Jamen, Q-matricen, den har egenvektorerne, har de normerede, de normerede egenvektorer for A som søjler. Det er sådan, man laver den matrix. Man finder egenvektorerne for A, og så skriver man den op som søjler i den der matrix. Og så tjekker man lige, man vil gerne, altså determinanten for en ortogonal matrix er enten plus eller minus 1. Og vi vil gerne have, at den er plus 1, fordi det betyder, at så repræsenterer den en ren drejning i koordinatsystemet, så der er ikke nogen spejlinger. Og man kan altid sørge for, at den bliver det, der hedder positiv ortogonal, ved eventuelt bare at bytte rundt på to søjler. Altså hvis determinanten er den der minus 1, så bytter jeg bare rundt på to søjler, så bliver determinanten 1. Så det er simpelt. Okay, men så laver man et variabelskift. Fordi det, man gør, det er, at man skriver sin vektor x som q gange en ny vektor, som vi kan kalde x tilde. Og hvorfor gør vi det? Jo, fordi hvis vi så kigger på det der, produkt, der står der, så indfører vi nu den nye variabel. Jamen, det vil sige x, det bliver så q x tilde transponeret gange A-matrisen og så gange q x tilde. Og hvad giver det for noget? Jamen, man transponerer et produkt ved at bytte rundt og transponere. Så her får jeg x transponeret, så får jeg q transponeret, og så får jeg a, og så får jeg q, og så får jeg h, jeg skal stå x tilde her, sådan der. Og her står der så x tilde. Og hvad var det så, den store sætning fra efteråret, som hed spektralsætningen? Hvad var det nu, den sagde? Den sagde, at hvis man laver det her variabelskift, så vil det være sådan, at hvis man tager matricen A og ganger med den matrix, som vi lige har lavet, og så fra den anden side med den der, det der så kommer ud af det, det er en diagonal matrix. Og diagonal matrix. Og hvad er det, der står i den diagonal? Egenværdierne. I diagonalen. Og hvad kommer der så ud af det her, når jeg regner det her ud? Jamen, her kommer der så vores lambda. Så her kommer der til at stå x tilde transponeret gange vores diagonalmatrix gange x tilde. Og hvis vi nu skriver x tilde vektoren som x1 tilde, komma x2 tilde, komma jeg ved ikke, hvor mange variable vi nu skal have. Vi kan lige så godt have n variable, bare for at gøre det fuldstændigt. Hvad er det så, der kommer ud af det her? Jamen altså, hvis det er en diagonal matrix, der står der, og man laver det her produkt, jamen så får jeg jo kun der, hvor der står A, B og C ud. Kan I se det? Det vil sige, at alle de blandede led forsvinder. Og hvis det er egenværdierne, der står i diagonalen,
Så plejer vi at kalde den lambda 1, lambda 2 og lambda 3 og deroppe efter, ikke også? Og det vil sige, at den kvadratiske form, som kommer ud af det her, det bliver lambda 1 gange x1 tilde i anden plus lambda 2 gange x2 tilde i anden plus op til den sidste egenværdi lambda n gange xn tilde i anden. Der skal stå i anden ved alle de her, så jeg glemte lige der. Sådan. Og den omskrivning kan vi godt lide. Hvorfor det? Jo, fordi der er ikke nogen blandede led. Og de der led, der står i anden, jamen de vil jo altid være større end lige med 0. Kan I se det? Og det vil sige, hvis nu for eksempel alle egenværdierne her er positive, det kunne man jo godt komme ud, for man havde en matrix, som kun havde positive egenværdier. Kan I se det? Så vil det her jo altid være positivt. Kan I se det? Jamen, hvis I nu lige tænker på, hvad det var, vi lavede i sidste time, der fandt vi ud af, at forskellen på funktionsværdierne i et stationært punkt og i et x, y kunne skrives præcis som en kvadratisk form, som havde Hesse-matricen som matrix. Så hvis nu Hesse-matricen kun har positive egenværdier, skal jeg nok få skrevet det her op, så det bliver systematisk. Okay, lige nu snakker jeg bare. Så hvis nu Hesse-matricen kun har positive egenværdier, så vil den her højre side jo altid være positiv. Jamen, okay, så står I jo åbenbart i et minimumspunkt. Fordi funktionsværdierne i x, y må altid være større end funktionsværdierne i x0, y0. Fordi den her størrelse altid er positiv. Ligegyldigt, hvor I kigger hen. Ah, så det der med, at den anden afledede, hvis den var positiv i et stationært punkt, ser ud til at oversætte til, at egenværdierne, hvis egenværdierne for Hesse-matricen er positive i et stationært punkt, så er det et minimumspunkt. Okay, så det er der, vi er på vej hen. Så det, jeg har gjort her, det er at reducere en kvadratisk form. Jeg har lavet den om til det her. Nu prøver jeg at gøre det. Og jeg tager en eller anden funktion. Og jeg tager en funktion, som er sådan en anden grads funktion, som ser sådan her ud. 2x i anden plus 2y i anden plus 2xy. Prøv at se. Det her, det er en kvadratisk form, der står her. Kan I se det? Men så tilføjer jeg lige et eller andet. 4x minus 3y plus 8. Så nu blev det så en andengradsfunktion. Generel andengradsfunktion af to variable. Okay. Se. Så vil jeg prøve at skrive den her om. Og det jeg gerne vil gøre, det er, at jeg vil prøve at skrive den om, så det der blandede led forsvinder. Det er det, der hedder at reducere den kvadratiske form. Men når jeg laver om på x og y, så laver jeg også om på de x og y'er, der står her. Kan I se det? Så det er vi nødt til at gøre. Så nu prøver jeg lige at skrive det op på den matrixform, vi nogle gange skal have. Så her har jeg mit x og mit y, komma, og så her har jeg min matrix A, som må hedde 2 på den, og 2 på den, og 2 til sammen. Og en symmetrisk matrix, det må se sådan der ud. Sådan der. Og her har jeg så 4 og minus 3. Og så har jeg x og y. Og så har jeg plus 8. Se, nu har jeg skrevet den op ved hjælp af matrixprodukter. Kan I se det? Det er præcis det samme, der står. Nu vil jeg gerne skifte variabel, men det jeg vil gøre, eller den måde jeg skal skifte variabel på, det er, at jeg skal tage denne her matrix A,
og diagonalisere. Så for at gøre det, jeg vil gøre det der derovre, så skal jeg diagonalisere A. Og for at gøre det, skal jeg både have egenvektorer og egenværdier. Så jeg starter med egenværdierne. Det er jo altid det, man gør. Og det er jo noget af det, der er noget nemmere i Mabel. Så hvad skal jeg gøre? Jo, jeg skal tage determinanten af vores matrix A minus lambda gange enhedsmatricen, og så sætte det lige med 0. Det vil jeg skrive på den her måde. Jeg bruger det her numerisk tegn for determinant. Så skal jeg trække lambda fra i diagonalen. Sådan der. Og det skal så sættes lige med 0. Og skal jeg gange den her determinant ud, det bliver 2 minus lambda i anden minus den gang den. Det giver minus 1. Skal være lige med 0. Og hvad kan jeg så gøre? Ja, så kan jeg regne den der ud og lægge det her til, skrive det op som anden gradsligning og sætte det lige med 0 og bruge løsningsformlen. Det kan vi alle sammen finde ud af. Man kunne også gøre det hurtigt, fordi hvis 2 minus lambda i anden fratrukket 1 skal være 0, så er mulighederne, at den der er 1. Og det vil sige, at indmaden skal være plus minus 1. Hvis den skal være minus 1, så skal der stå 3. Hvis den skal være plus 1, skal der stå 1. Okay, så egenværdierne, påstår jeg, må være 3 og 1. Det er løsningen til den der ligning. Kan I se det? Og så er det jo, I siger, er der ikke... Sagde jeres gamle lærer ikke, at der var en eller anden måde, man kunne tjekke det her på? Nå jo. Summen af egenværdierne skal være summen af diagonalelementerne. Det er 4, det passer. Produktet af egenværdierne skal være determinanten af matricen. 4 minus 1, det er 3. Okay, så vi har regnet rigtigt. Så det er egenværdierne. Så skal jeg have egenvektorerne, fordi nu skal jeg lave min matrix Q. Så... Og nu lovede jeg lige at skrive omvendt på tegn. Nå, ja. Beklager. Så egenrummet hørende til egenværdien 3. Det kalder vi nogle gange V3. Og så skal jeg tage matricen her, og så skal jeg trække 3 fra i diagonalen. Så jeg tager og trækker 3 fra i diagonalen. Giver minus 1, 1, 1 og minus 1. Og så skal jeg løse ligningen, hvor der står 0 der. Og hvordan gør jeg det? Det gør jeg meget hurtigt. Fordi jeg lægger den der til den der, så får jeg en 0-række hernede, og så ganger jeg den der op med minus 1. Så står der 1, minus 1, 0, 0. Kan I godkende den? Lægger lige rækkerne sammen, og så ændrer jeg den øverste række, så den kommer til at se rigtig ud. Ikke? Jamen, hvordan ser løsningsmængden til det her ligningssystem ud? Der står et ledende et-tal på x1, så det er x2, der er den frie variable. Så x2 kan åbenbart skrives som t, og så skriver ligningen der, den siger, at x1 minus x2 skal være 0. 1 gange x1 plus minus 1 gange x2 skal være lige med 0. Det er vores ligning. Og det vil sige, at x1 er lige med x2. Så hvis jeg skriver det der egenrum op, så hedder det x1, x2, lige med vores t. Og x2, den var t, det var 1. Og x1 var lige med x2, så den er også lige med t. Så det er span af vektoren 1,1. Det er det første egenrum. Var I med på det? Det er lang tid siden, jeg gjorde det. Men altså, det var det første egenrum. Jeg trækker lambda fra i diagonalen og sætter det lige med 0,0 og finder ud af, hvad løsningerne er. Så det her, det er virkelig en total matrix, hvor der står 0 på højre siden. Okay?
nuller på højre siden er vi lige glade med, fordi de opfører sig jo ret pænt over for rækkeoperationer. Okay, så det var egenrummet hørende til egenværdien 1. Eller undskyld, egenværdien 3. Så skal vi finde egenrummet hørende til egenværdien 1. Så kan jeg jo gøre præcis det samme. Træk 1 fra i diagonalen og løs ligningssystemet og finde matricen. Og så gør jeg det samme som her. Skriv løsningsmængden op. Okay? Men husk lige på, at nu er vi altså i 2 dimensioner. Vi er i planen. Og hvad ved vi om egenrummene for symmetriske matricer? De står vinkelret på hinanden. Okay. Jamen altså. Her har I vektoren 1,1. Kan I finde en vektor, der står vinkelret på den? Ja, minus 1,1. Så egenrummet er span af den. Der er jo ikke andre. Hvis I skal have et egenrum, der står vinkelret på det andet, altså I er i planen, så er I færdige. Og det vil sige, at jeg kan skrive det op sådan her. x1, x2, er lige med t gange. Den der. Fordi, prøv at se her. Hvis I er i planen, så det her egenrum, det ser sådan der ud. Det er V3. I ved, at egenrummet V1 skal stå vinkelret på. Og hvis det skal være et underrum, så går det igennem begyndelsespunktet. Kan I se det? Der er ikke andre muligheder. Så kan I vælge den der, eller den der som retningsvektor. Kan I se det? Men altså, nu har jeg valgt den der. Fordi så ved jeg, og det vil I se om et øjeblik, at hvis jeg bruger den der i stedet for den der, så får jeg et almindeligt højredrejet koordinatsystem. Og så bliver det der med determinanten automatisk opfyldt. Okay, jamen så lad os prøve at finde nogle egenvektorer. Så lad os finde V1, gør vi sådan her, bum. Så det her, det er egenrummet. Så hvis jeg nu tager, hvis jeg tager vektoren 1,1, og så tager jeg og normerer den. Det plejer, okay, jeg tror, når vi plejer at skrive 1 streg. Og så streger jeg under der. Så V1 divideret med dens længde. Det er den normerede egenvektor. Hvor lang er den? 1 i anden plus 1 i anden, det er 2. Kvadratroden af 2 er længden af den vektor. Okay, så deler jeg med kvadratrod 2. Så får jeg en vektor, der hedder 1 over kvadratrod 2 og 1 over kvadratrod 2. Det er den første normerede egenvektor. Så den anden, kaldet V2. Det er så egenvektoren hørende til, egenværdien 1. Der skal jeg så tage minus 1,1 for eksempel. Jeg skal bare tage et eller andet, der ligger på linjen. Og så skal jeg normere den. Det vil sige V2 divideret med længden af V2. Og den er lige så meget kvadratrod 2 lang. Så den kommer til at hedde minus 1 over kvadratrod 2 og 1 over kvadratrod 2. Sådan. Jamen okay. Så har jeg mit værktøj. Fordi så har jeg min Q-matrix. Første egenvektor, den der hører til egenværdien 3, den hedder 1 over kvadratrod 2 og 1 over kvadratrod 2. Så det er første søjle. Anden søjle, det er den anden egenvektor, minus 1 over kvadratet 2 og 1 over kvadratet 2. Det er en ortogonal matrix. Lad os lige tjekke dens determinant. Den gang den, det er en halv, minus den gang den, det er minus minus en halv, det er 1.
Så det her er et højere koordinatsystem, sådan som I også kunne se på min tegning deroppe. Så den er god nok. Så det er den, vi bruger. Og så ved vi, at diagonalmatricen, der hører til, det er den, hvor vi har egenværdierne i diagonalen i den samme rækkefølge, som egenvektorerne er stillet op. Egenvektor hører til egenværdien 3 og til egenværdien 1, så skal diagonalmatricen se sådan her ud. Rækkefølgen skal være den samme. Okay. Nu kommer så variabelskiftet. Nu laver jeg selve reduktionen. Så nu indfører x, y skal skrives som vores Q-matrix. Ja, måske skal vi bare skrive Q-matrisen op. 1 over kvadratet 2. 1 over kvadratet 2. Minus 1 over kvadratet 2. 1 over kvadratet 2. Og så de nye variable. X tilde, komma y tilde. Og det kan vi jo regne ud, hvad er, hvis vi har løst. Men måske, nej, jeg tror hellere, vi skulle bare lade det stå sådan her. Fordi så går vi op i funktionen, vores funktion, som står deroppe. Det vil altså sige, at vi har vores x, y, og så vores matrix 2, 1, 1, 2. Og så vores x, y. Ja, det skal jeg jo så. Skal jeg lige passe på, fordi nu glemte jeg jo selvfølgelig at skrive det, som jeg gerne ville skrive. Fordi jeg indfører det her. Så derfor så står der x til, ja, okay. Hvordan satan skriver vi det smartest muligt? Jeg er nok nødt til at skrive det op. Beklager. X, y. Vi kan jo gøre det sådan, vi kan kalde matrisen for A, bare for at gøre det lidt hurtigere. X, y. Plus. Og så 4 minus 3, og så x, y, og så plus, hvad var det, der stod? 8. Sådan. Fordi så indfører jeg matricen Q. Altså hvis nu skriver det her som Q gange x tilde, y tilde. Hvad kommer der så til at stå? Så kommer der til at stå x tilde, komma y tilde, og så her kommer der til at stå q transponeret af q, og så x tilde, y tilde. Altså der har jeg indført på x og y's plads det der. Kommer til at se sådan der ud. Og så gør jeg det samme her. 4 minus 3, og så Q-matrisen gange x tilde, y tilde. Og så plus 8. Så nu er de nye variable blevet indført. Så lad os lige prøve at regne ud, hvad det er, der står. Hvis vi tager denne her, jamen så bliver det jo x tilde, y tilde, og så diagonalmatricen. I det der produkt giver vores diagonalmatrix, som står her, som er grunden til, at vi overhovedet har gjort det. Så der forsvandt de blandede led. Til gengæld bliver det her en lille smule grimmere, fordi her står der jo
4 og minus 3. Og så skal vi lige finde ud af, hvad er det der egentlig for noget? Q gange. Det her, det er Q. Det er det, der står heroppe. Hvis jeg nu prøver at regne det ud, så skal jeg jo sige, den gang den, det vil sige 1 over kvadratrod 2 x tilde, plus den gang den, det vil sige minus 1 over kvadratrod 2 gange y tilde. Og så anden koordinaten, den gang den, det er 1 over kvadratrod 2 x tilde, plus den gang den, plus en halv, 1 over kvadratet 2 y tilde. Det er så det, der står her. Og det vil jeg så lige skrive. 1 over kvadratet 2 x tilde minus 1 over kvadratet 2 y tilde. Og så er det samme med plus, og det kan jeg godt huske, så jeg kører det lige herop. 1 over kvadratet 2 x tilde plus 1 over kvadratet 2 y tilde. Og så plus 8. Og så vil jeg gerne regne ud, hvad det er. Lige med. Og her er det jo ren fest og farve, fordi det giver bare 3 gange x tilde i anden, plus 1 gange y tilde i anden. Så det er egenværdierne, der står der, og så de rene kvadratiske led. Og så kommer det sidste. Jamen, der skal jeg sige 4 gange den deroppe, minus 3 gange den der. Og det giver jo sådan noget lidt ævl-bævl, ikke? Fordi plus 4 over kvadratrod 2 x tilde minus 4 over kvadratrod 2 y tilde. Det var 4 gange første koordinaten. Og så minus 3 over kvadratrod 2 gange x tilde minus 3 over kvadratrod 2 gange y tilde. Og så plus 8. Og de der kvadratrødder, de optræder altså, fordi vi skal have normeret de der vektorer i matricen Q. Det er der, de kommer fra. Og det må man altså leve med. Det gode ved det er, at den kvadratiske del er meget, meget nem. Og hvad får vi så? 4 minus 3, det må give plus 1 over kvadratrod 2 x tilde. Og så har jeg minus 4 y tilde minus 3 y tilde. Det må være minus 7 kvadratrod 2 y tilde. Og så plus 8. Så sådan kommer den til at se ud. Og det er så en eller anden ny funktion, som vi kan kalde f tilde af de nye variable x tilde kommer y tilde. Og den er umådelig meget nemmere at have med at gøre, skulle jeg helst sige, end den oprindelige. Og den eneste grund til det er, at den ikke har nogen blandede led. Altså, den har rene andengradsled. Der er ikke nogen blandede led. Det her, jeg lige har gjort, tager et nanosekund i Mabel. Altså, fordi det er jo eigenvektors, kan I se det? Det er bare kommandoen eigenvektors, og så lav matricen Q. Altså, okay, det er meget, meget simpelt. Og læg lige mærke til, prøv at se her. Hvis nu det bare var sådan en kvadratisk form, altså hvis der nu ikke var noget førstegrads led her, kan I se det? Så prøv lige at lægge mærke til, hvor hurtigt det ville kunne gøres, fordi så vil jeg bare kunne sige, egenværdierne, lag mærke til, hvor hurtigt vi fandt egenværdierne. Altså, det gik eddermame stærkt. Så ved jeg, hvordan diagonalmatricen ser ud. Så kan jeg skrive den nye form op. Den ser sådan ud.
Kan I se det? Jeg behøver overhovedet ikke at bruge matricen Q til noget som helst. Fordi så skal jeg jo bare diagonalisere. Så er det kun den der, jeg har brug for. Der, hvor jeg har brug for matricen Q, det er her. Fordi jeg har et førstegradsled. Kan I se det? Så det er her, den kommer ind og snavser det hele til. Hvis det bare er en kvadratisk form, skal I bare have egenværdierne. Hvis egenværdierne var 7 og 4, jamen altså, så står der 7 og 4 der. Altså, come on. Godt. Det her var et eksempel på, hvordan man reducerer en kvadratisk form, og så også en fuld andengradsfunktion her. Og meningen er jo, at I lige får repeteret det her. Se, nu vil jeg lige bruge de sidste 5 minutter på at snakke ekstremumsværdier. Fordi, lad os nu antage, og det her det er altså noget, vi kommer til at gøre det her minutiøst, og flere gange, og forfra og bagfra, og i elevatoren og S-toget. Og men prøv at forestille jer, at vi nu har, I har en eller anden glat funktion, f af x, y, og vi ved, altså så ved vi det her. Gør en ro i anden. Så det her, det er Taylors grænseformel. Okay. Hvis vi nu antager, at gradienten for f, taget i vores udviklingspunkt, vi skal have valgt et udviklingspunkt for at gøre det her. Så x0, y0 er vores udviklingspunkt. Og det vi selvfølgelig sørger for at vælge, det er et udviklingspunkt, hvor gradienten for f er 0,0. Okay. Jamen, hvad står der så her? Så står der så, at f af x, y minus f af x0, y0, det er jo den første i den der, er lige med gradienten, som er 0, og så en halv x, y, og så hessematricen for f, taget i x0, y0. Ja, det er så vrøvl, det jeg skriver her. X minus x0, y minus y0, sådan der. Og nu kommer hessematricen. Taget i x0, y0, og så gange x minus x0 og y minus y0. Og så plus den der restfunktion, så jeg skriver bare noget småt, fordi vi forestiller os, at x minus x0 og y minus y0 er små tal. Så vi er tæt på udviklingspunktet. Okay. Jamen, så lad os lige kigge på den størrelse der. For det første, så kan vi jo kalde x minus x0 for delta x og y minus y0 for delta y. Det er så bare af pladshensyn, ikke også? Og det vil sige, at det der står her, nu tager jeg lige denne her størrelse her. Der står en halv, som jeg er ligeglad med lige nu. Så står der delta x, komma delta y. Og så står der en symmetrisk matrix. Vores hf er x0, y0. Og så står der delta x og delta y. Okay. Hvad gør jeg så? Så siger jeg, den der matrix er symmetrisk.
Det vil sige, at jeg kan lave præcis det samme, som jeg lige har lavet med denne her kvadratiske form, som står her. Jeg kan lave præcis det samme nummer. Sådan, at hvis jeg skifter variable på denne her måde, sådan at mit delta x og mit delta y bliver skrevet som Q-matrisen gange delta x tilde, delta y tilde. Hvis jeg nu gør sådan her, indfører den der, hvordan ser så det her ud? Hvordan kommer det her så til at se ud? Jamen så ved vi, at der her kommer til at stå en diagonalmatrix med egenværdierne i diagonalen. Og på de her pladser, der kommer bare til at stå delta x og delta y tilterne. Og det vil sige, at når jeg ganger det her ud, så vil jeg få den første egenværdi gange delta x tilde i anden, plus den anden egenværdi gange delta y tilde i anden. Er I med på, at det, jeg har gjort her, er præcis det samme, som det, jeg gjorde herovre på den der? Det er den der. Egenværdierne var 3 og 1. Nu er det lambda 1 og lambda 2. Så den størrelse der, er den, der står her. Så den gange med en halv, det er jeg ligeglad med. Men hvad er det, den størrelse udtrykker? Den udtrykker den funktionsforskel. Jamen, så kan vi jo sige en hel masse. Fordi hvis nu lambda 1 er større end 0, og lambda 2 er større end 0. Okay? Så fordi de her er i anden, så vil det her jo altid være større end 0. Kan I se det? Og det vil sige, så er venstresiden her et positivt tal. Så er den større end den. Jamen, så er det stationære punkt et lokalt minimum. Og det vil altså sige, at det stationære punkt, det var vores udviklingspunkt, x0, y0, vil være et lokalt min. Ah! Men de kunne også begge to være negative. Og så er konklusionen jo den modsatte, ikke? Fordi så må der stå noget her, som helt sikkert er negativt. Fordi deltagerne her er i anden. Det er jo det, der er det geniale. Jamen så er det her et negativt tal. Så er den der større end den. Jamen så er det et lokalt maksimum. Okay. Men der kunne også opstå en situation, hvor den ene var positiv, og den anden var negativ. Hvordan vil man kunne se det? Nå jo, så har de forskellige fortegn. Så vil deres produkt være negativt. Så det kan vi skrive sådan. Det betyder, at den ene er positiv, og den anden er negativ. Hvis nu for eksempel, vi kigger på det her. Hvis den er positiv, og den er negativ. Hvad betyder det? Jamen, så betyder det, at i denne her retning, i delta x-retningen, der har funktionen et lokalt minimum. Men i delta y-retningen, der har den et lokalt maksimum. Jamen, så ser den sådan og sådan ud. Så er det en sadel, kan I se det? Så sidder man i et sadelpunkt. Er det ikke yndigt? Prøv at forestille mig på sådan en lille 1 meter høj islænder. Nå, okay. X0, Y0 er et sadelpunkt. Og så kan en af egenværdierne, eller begge to, jo gå hen og være 0. Og det vil sige, lambda 1 gange lambda 2 kan være 0. Det kan vi godt risikere. Okay, så er der ingen info. Så kan vi ikke få nogen information ud af det her.
Ligesådan som hvis den anden afledet for en funktion af en variabel var 0, så fortæller det ikke noget om, hvad der sker i punktet. Så prøv lige at se en gang, at det her faktisk giver en lynhurtig procedure til at lave funktionsundersøgelse for funktioner af flere variable. Nu to variable her, ikke også? Men vi går ind og siger, først finder vi de stationære punkter. Det vil sige, at vi finder ud af, hvornår f-mærke x og hvornår f-mærke y er 0. Okay? Så kommer der måske 2-3 punkter op. Så skal vi undersøge de tre punkter. Hvad gør vi så? Så laver vi Hesse-matricen for funktionen i de tre punkter. Og så spørger vi om eigenvalues. Kan I se det? That's it. Så ved I, hvad der sker. I skal simpelthen bare have egenværdierne for Hesse-matricen. Det er simpelthen en hårdrejsende, stærk måde at undersøge funktioner på, det her. Kan I se det? Det er helt vildt, altså. I kan også... prøv at se. Man kan jo godt... Hvis man nu står i det her tilfælde, hvor der ingen information er, siger jeg så... Okay, men lad os nu sige, at det for eksempel er lambda 2, der er 0, og lambda 1 er positiv. Så ved I trods alt mere end ingenting, fordi I ved, at hvis den der den er positiv, så har I noget, der i delta x-retning, eller den nye retning her, er et lokalt minimum. Men til gengæld er funktionen åbenbart meget flad i delta y-retningen. Så det er delta y-retningen, I skal prøve at undersøge. Kan I se det? Det er der, I har et problem. I ved godt, hvad der sker i den retning. Men der, hvor egenværdien er 0, der skal man lige prøve at undersøge, hvad der sker. Og det er der forskellige tricks til. Fordi det, man eventuelt kan gøre, det er, at man kan jo tage en ret. Prøv at forestille jer. Bare lige for at give jer et hint, fordi der kommer meget bekendt mindst en hjemmeopgave, hvor I skal gøre det her. Så lad os nu sige, det her det er jeres oprindelige koordinatsystem. Okay? Så har vi nu lavet det nye x-tilde, y-tilde koordinatsystem, som så ligger her. Så det her det er y-tilde, og det her det er x-tilde. Det er det, der sker. Og så står vi så her i vores stationære punkt, x0, y0. Og så ved vi, at det er i y-tilde-retningen, at I har en egenværdi, der er 0. Og det vil altså sige, at det er i denne her retning, at der er noget ifi med funktionen. Fordi i denne her retning, bare kigger i denne her retning, så hvis den der var positiv, så ligger funktionen og har sådan et lokalt minimum. Okay? Så I skal på en eller anden måde undersøge, hvordan funktionen ser ud, når man fjerner sig i en anden retning end den. Jamen det kan man jo gøre på mange måder. Man kunne jo eventuelt bare tage en ret linje, fordi I kan jo bare tage en retningsvektor her, bruge det der som retningsvektor, og så skrive parameterfremstillingen for den rette linje herop, smaste den ind i funktionen. Kan I se det? Så har I her en funktion af en variabel, som I så bare kan undersøge. Og så kan I se, hvordan den opfører sig. Og det kan I jo i virkeligheden gøre i uendelig mange retninger, hvis I har lyst. Okay, det var sgu da en finde, ikke? Skal vi ikke bare sige, at nu gider I ikke høre mere på mig, og så held og lykke med øvelserne, folk. Så tak for i dag. Tusind tak.